Jeg hedder Iben Maria Søjden, jeg er ambassadør inde på IMS, og vi er taget et smut i Udenrigsministeriet for at have en snak med ministeren omkring vigtigheden af pressefrihed og demokrati, og hvordan de to størrelser hænger sammen. Velkommen til. Tak. Det er godt, at du kunne komme ind. Jamen tak for invitationen. Ja. I lige måde. Ja, jeg ved ikke, hvordan man hilser i disse tider, men... Nej. Jamen først og fremmest vil jeg jo også gerne byde dig rigtig hjertelig velkommen her i ministeriet. Og jeg er jo rigtig glad for, at du har påtaget dig den opgave, du gerne vil være ambassadør for International Media Support. Altså det er et vigtigt arbejde, og der er brug for ude i verden, at vi slås for ytringsfriheden og for frie informationsstrømme. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, Iben, altså hvad gjorde egentlig, at du første omgang sagde ja til den her spændende opgave? Hvad kommer du af i forhold til, at du siger, ytringsfrihed, pressefrihed, det er så vigtigt, så du gerne vil bruge din tid som ambassadør? Jeg har jo været journalist i 15 år, fordi jeg startede så tidligt. Så ja. Har jeg nået at blive en form for gammel i faget allerede. Ja. Og jeg tror, at det gik op for mig halvvejs i det forløb, at jeg tog det som en selvfølge, at jeg kan sige, hvad der passer mig, når det passer mig. Mm. Og at hvis jeg oplever noget derude, så kan jeg fortælle andre mennesker om det. Og så tror jeg, at hvad kan man sige, journalistfaget kan jo af nogen godt blive oplevet som et, altså Danmark i hvert fald, sådan et luksusfag, et sjovt fag, altså, hvor vi er kreative. Der er noget vigtigt i at få formidlet, at mange steder, både i Danmark, men også rundt omkring i verden, der er det jo essentielt for demokratiet. Mm. Altså, at der findes journalister. Det er jo altså den eneste medicin mod diktatur er oppositionspolitikere, og så medierne, hvis de ellers fungerer. Men der er jo eksempler altså i nogle af de mest kradsbørstige lande, hvis man kan sige det, på, at der er jo kræfter, der ligefrem opildner til hadforbrydelser mod bestemte grupper, eller ligefrem folkedrab, altså hvor man bruger sociale medier som en måde at mobilisere befolkningen imod en anden. Altså kan vi danskere sætte os ind i det? Kan vi forstå det? Jeg kan mærke, når jeg selv skriver om det, at folk bliver chokeret. Vi ved ikke, hvordan det foregår. Vi ved ikke, hvor store de problemer faktisk er, og hvor sjældne vores samfund er. Mm. Sjældent et samfund, vi selv har. Tror du, det vil kunne bruges til, at man måske også får en anden kultur i Danmark i forhold til, hvordan man skriver? Hvis det foregår på den her måde og så systematisk, og det så får folk til at skrive mere og mere vredt og opildne mere og mere, at man så, hvis man ser, hvad det kan føre til, tænker, vi er nødt til at have en lidt anden kultur i Danmark i forhold til, hvordan vi skriver om hinanden. Ja, vi skal passe på vores demokratiske samtale. Vi skal være uenige, men vi skal være der et varmt hjerte. Ikke? Ja. Vi har talt så meget om ytringsfrihed. Jeg tror også, at det er vigtigt, at vi begynder at tale om ytringstryghed. Ytringstryghed, ja, det er ja, et godt begreb. Tryghed til at ytre sig. Vi skal forstå, hvor sjældent et samfund, vi lever af, og passe på det. Mm. Og det, vi er sådan, for mig er det sådan en lidt hoven tilgang at behandle sit demokrati med, når man har så heftige dialoger, som det foregår på nettet for eksempel, ikke? Mm. Og tillader den fra de store mediers side, at man ikke censurerer. Men det er jo så, fordi man er så ekstremt bange for censur, men det mærkelige ved det er jo, at hvis ikke man selv modererer bedre på de store fora, så opstår der bare en anden censur, som er altså folkecensuren, eller brugercensuren, hvor at brugerne censurerer den, der vil ytre sig, ikke? Så det er jo sådan nogle variable størrelser, som er svære at sådan sætte regler ned for. Men jeg synes godt, at vi kunne tage og passe lidt bedre på vores store samtale. Nu har vi jo lige set en tragisk eksplosion i Libanon. Jeg har selv været i Libanon og oplevet det samfund, og noget af det, der så kommer frem af den sammenhæng, det er jo de problemer, der er med korruption og med andet. Men en anden ting, vi jo sådan set har noget fokus på, som er interessant i den sammenhæng, det er jo, at vi støtter projekter med feministisk journalistik. Kender du til det, og hvad er dit perspektiv på det? Det der projekt, som du taler om i Libanon, er jo et altså kongs eksempel på, hvordan man kan sådan nuancere pressen. Kønskvotienten på medierne bliver jo også
afspejlende for, hvad det så er for nogle historier, man producerer. Mm. Det, nu kalder vi det jo en feministisk profil, men i virkeligheden er det jo bare en fastholdelse af en ligestillingsprofil. Det er jo derfor, at vi som dansk samfund også engagerer os i det her. Det er fordi, vi ved, at når det er, at kvinder får lige så meget at sige i medierne, så får man først der reel ligestilling. Og der er simpelthen et samfund stadigvæk, hvor at det er almindeligt, at det er mænd, der fylder, at det er mænd, der får lov at ytre sig, og der er en accept af, at kvinder holdes ude. Og det er jo derfor, at vi fra den side så siger, ej, vi skal faktisk prøve at hjælpe kvinder på vej med det her initiativ. Fordi det tilfører nogle vinkler, som er enormt vigtige for demokratiet. Jamen, Rasmus Prehn, mange tak, fordi at, jeg måtte invitere mig selv til dialogkaffe i den flotte gyldne sofa. Selv tak, det har været en fornøjelse, og rigtig meget held og lykke med dit supervigtige arbejde.